Jamen, tak fordi jeg måtte være med her i dag. Jeg mødte jo René første gang op på Margrethepladsen foran ved siden af Musikhuset og ned mod Scandinavian Center. Fordi René havde en idé om, at vi skal prøve at interessere os for de rum i byen, som vi ellers sådan bare går rundt i og ikke sådan rigtig alligevel tænker over, at det er der. Det var et rigtig godt møde, rigtig god oplevelse for mig. Vi har været så heldige og i nogle år at have været med i sammen med Festugen og lave byrum. Fordi Festugen har haft den idé at haft som emne, hvordan kan byen ellers være? Hvis nu vi tænkte os, at byen kunne være noget andet end det, vi forestiller os, hvordan kunne den så se ud? Og så er den der en uge, og så er den væk igen. Og det er jo en helt fantastisk situation for en by, at man har den mulighed, fordi det er meget, meget bedre end at lave en masse planlægning og sende breve ud til folk. Så lad os gøre det en til en, og så sige, hvordan fungerer det? Var det godt eller skidt, eller hvordan? Så jeg starter fra den anden ende, kan man sige. Vi har været med til 4 projekter, og det her det er det sidste op på Banegårdspladsen. Det er det første møde, hvis du kommer med 2. Er det okay, eller behøver der være så mange funktioner, eller kunne man forestille sig, når man kommer ud, så tænker man, wow, det må da være en fantastisk by, jeg kommer til her. I stedet for, det er en taxa og en bus og 800 biler, eller hvad det nu kan være. Så vi synes faktisk, det var altså en svær opgave. Hvad er det for en oplevelse, man skal have, når man kommer til Aarhus? Tænker jeg, for det første, så skal vi have noget plads. Vi skal have rum, sådan at når du kommer ud, så er det ikke bevægelse, men noget, der er mere, altså sådan at man kan sige, jamen, hold da op, altså nej, er du kommet til Aarhus, ikke? Og så fik vi lov til at flytte en masse trafik og lave et stort rum, hvor der kunne foregå nogle andre ting. Og vi fik lov at sætte nogle installationer op, og de installationer, der er vist her, det er nogen, der dækker over noget, der var der. Noget andet indeni, der har været altså busstoppesteder og skilte og så videre. Det er inde i de konstruktioner, man kan se her. Der er en scene, og bunden det er grus, og det er også rigtig sjovt, når man kommer til et sted. Hvad er det, der er sket? Jamen, lyden er blevet en anden. Og det er det der med, at vi jo ikke kun oplever ting med vores øjne, vi oplever med hele kroppen. Altså, vi tager en ting ind igennem vores sanser, ikke? Det er ikke kun synsansen, der fungerer. Det er jo høresansen og altså alt det, hvordan går det, hvordan lyder det, når man går, osv. Så I kan se, at alle lysskiltene er pakket ind i nogle kasser. De dem her, vi ikke lige brug for i øjeblikket, ikke? Og træerne har fået nogle andre former. Gruset på. Og så havde vi løftet det hele sådan, at når man kom ud af Banegårdspladsen, så gik man lige ud, i stedet for at gå 3 trin ned. Bare det der med, at man i stedet for at gå ned, så går man ud. Der er ikke noget med, at man går ned til Aarhus, man går ud til Aarhus. Og sådan så det ud om aftenen. Og det er jo ikke midten af Aarhus, det her, vel. Det er ankomsten, så går man ud. Og det man jo normalt gør, det er, at man går ud, så går man ned ad Strøget, ikke? Så tænkte jeg, hvad kunne man gøre for, at man gik en anden vej, så man for eksempel gik til venstre og mødte byen den vej. Og det skete også. Det var virkelig skæg at opleve. Og det, der var det rigtig sjove ved det var, at kommunen havde fået øje på det her med det midlertidige. Altså, anden ting er jo bevægelse, ikke? Man kan sige, at det her møde her, det er det første, men det er også det sidste. Fordi der altid kommer noget nyt, jo. Så det er Banegårdspladsen. Det er da ret sjovt.
at det kunne lade sig gøre. Og det var så med i, det var ved at sige før, i, altså kommunen har taget det til sig på den måde, man har brugt det til deres planlægning, til for eksempel deres trafikplan, 2020-planen for, hvordan skal trafikken fungere ind i Aarhus. Så det, der man kan se her, det er faktisk en del af en trafikplan. Og så har man jo fået det prøvet af i en til en. Og lige pludselig fra, at man oplever, at en kommune kan være noget, der er virkelig sådan en mur, en betonmur, som man står og banker ind imod, ikke? Så lige pludselig siger, ja, jamen lad os da prøve det, og hold da op, og det der blinklys, der det er vejen, jamen, så flytter vi det da bare, ikke? Og det har jeg sgu aldrig prøvet. Men det synes jeg, at kommunen skal have rigtig meget ros for. Så det er jo vores, det er vores rum, det her. Det er vores by. Vores kreative sted. Et andet, vi fik lov til at lave, Aarhus Kommune, som med Folmer i spidsen, han havde en idé om, at han ville lave en sofa. Og den her sofa, den skulle kunne lejes ud til alle festivaler i hele verden. Så den skulle kunne pakkes ned i en container og flyttes, og så stilles op. Og altså det eneste, man skulle betale for det, det var transporten. Og resten, det var gratis. Og hvad kunne man gøre ved det? Så det vi snakkede om, det var at lave et element, som ikke var en sofa, men når man satte den sammen, så blev det til en sofa. Og derfor så er det en kile, man kan se her. Og når man så lægger den oven på hinanden, så kommer man op i højde, så man kan sidde på den. Og når man så vender den om og sætter den, så har man også et ryglæn. Og der er utrolig mange muligheder med sådan en, fordi det er ligesom en Lego-klods. Du kan hele tiden bruge den. Det er et element, som kan forandre sig hele tiden og lave nogle nye situationer. Og den stod så ned på Stortorv i festugen. Og det der, der er med det, det er jo ligesom du fortalte om nede på havnen, med, når man laver haver, ikke? At man sætter sig sammen, fordi en almindelig bænk, der kan være fire, ikke? Det vil sige, at man altid kun sidder to eller en. Men det der med at sætte sig ved siden af nogen, som man ikke kender, det er sgu svært, ikke? Men det er det ikke på den der. Så den var med til også at sige, jamen, hvad er Stortorv, ikke? Hvordan kan Stortorv også bruges? Og den er så ikke væk. Altså, den er væk fra Stortorv, men den er så på vej ud i verden til andre festivaler. Det forrige projekt, vi var med i, det var op ved mellem Musikhuset og Rådhuset, hvor Folmer fra Festugen også, altså efter mange år, fik lov til at lukke Frederiks Allé for trafik i Festugen. Og det var jo en præstation i sig selv, ikke? Altså man er virkelig op mod store, stærke kræfter der. Altså vi kender det jo selv. Vi er jo to slags mennesker, ikke? Vi er et, når vi sidder her, så er vi et andet menneske, når vi sidder inde i en bil. Fordi så er afstanden altid, man skal altid have den korteste afstand, for at man træder ud til det, hvor man skal hen. Ikke? Men det lykkedes. Og så har man jo lige pludselig den situation, som også er helt fantastisk, at man kan sige, at man har en bymidte, som er grøn. Det vil sige, at i stedet for at have noget, der er fuld af sten og så videre, så har man lige pludselig midten af en by er grøn. Ikke? Og det er jo også en utrolig situation. Og hvordan fungerer det? Altså det vi gjorde, det var, at det blev græs over det hele. Nå ja, det er jo her, jeg skal tegne. og vi plantede træer, der blev lavet nogle bakker, sådan at der blev noget rum, som også kunne bruges, når man skulle høre musik og anden optræden. Og det er jo det der sjove med, at når folk de kom derop, så reaktionen den var, nej, hold da op. Det var da sjovt. Og den der glade fornemmelse af, jamen er det her sted? Jamen det var da helt fantastisk, ikke? Jeg var også meget heldig med vejret, selvfølgelig. Det må man jo sige. Men, og det, så skulle man så trække sin cykel igennem, og det gik også meget godt. Så var der den der sjove fidus der, hvor der kom vand op af, så man kunne blive våd. Ikke? Det var så en, vi havde lejet i Tyskland, og det bliver den jo ikke dårligere af. Men det er lavet af, det er sand,
græs, nogle træer. Og, og så står det der en uge, og så er det væk igen. Og den er også ved sådan at rasle på plads i kommunen, så på et eller andet tidspunkt, så sker det her. Det gør det. Det tager noget tid, ikke? Og det gør ikke noget, fordi så har man set det, ikke? Og nå, så kan man gå og tænke over det, og ligesom om man kan sige til sig selv, jamen, der mangler noget nu, ikke? Hvad er det, der mangler? Jamen, det er jo måske, at der er grønt op imellem der. Og igen det der med lyden. Altså, der sker noget, når der kommer noget andet end nogle hårde overflader. Så går lyden ned, og så er det første projekt, vi var så heldige at være med til, det var Stortorv. Og det kom så af, at en dag så gik vi op til festugen og snakkede med Folmer, og så spurgte ham, om han ikke kunne tænke sig, at vi lavede en hobbitskov, som så flyttede sig rundt i byen. Sådan en dag, så var det Stortorv, hvor der var fyldt med træer. Og så næste morgen, så havde skoven vandret et andet sted hen og lavet en skov på, for eksempel op foran Rådhuspladsen, eller på Rådhuspladsen. Og det gik vi så og rode med et stykke tid, og det måtte vi så, at det var simpelthen ikke, altså det der, som træet skulle køre på, og der var en masse med alle dem, der skulle flytte det, ikke? At det kræver en masse energi og CO2-udslip og så videre. Så folk han spurgte om, eller I kan få lov at prøve på Stortorv. Og I kender jo alle sammen situationen, ikke? Og den der vandkunst der, det er nok det mest hadede projekt overhovedet i Aarhus i mange, mange årtier. Virkelig, altså folk, de hader simpelthen den vandkunst, ikke? Jeg har selv været med til at få den op at stå, da jeg var med i Statens Kunstfond, så det var ekstra sjovt at få lov til at gøre noget ved det. Der var også det problem med den jo, at der er ikke rigtig ret meget vand i den jo. En vandkunst uden vand, det er, ja, det er sgu ligesom en kaffekande uden kaffe, ikke? Altså. Men det var situationen. Og så var der den oplevelse, at altså det vi så foreslog, det var, at man lavede et bakkelandskab med træer på, sådan at når du kunne kigge ind i landskabet, så oplevede man, at man var et andet sted. Og projektet var igen, der var 112 træer, tror jeg det var. Nogle rigtig store nogen, som blev plantet, og så blev der lavet bakker. Og så sørgede vi for, at der kom vand i vandkunsten. Det var også meget god idé. Og det der, det billede lige før, der er et hegn udenom, det kan I ikke rigtig se. Det blev fjernet, så 5 minutter efter, der så det sådan ud. Og I kan se, at vandkunsten blev brugt. Og lige pludselig, så var det ligesom om, den faldt til ro og ikke altså var så ensom, kan man sige, som den er i dag, ikke? Og det var altså virkelig, virkelig sjovt at se, hvordan det virkede. Og vi havde jo også sammen med gartneren prøvet at udvikle en teknik til, altså hvordan man laver en græsmotte, som ikke skrider ned, og når man går på den, ikke. Det var vi blevet meget bedre til op ved rådhuset, og vi havde fået den lavet tykkere og med nogle større kløkke ned. Her der skred de så faktisk sådan, at midt på ugen, der ville man skifte næsten alle græsmotterne ud. Men det var, altså det blev jo et mødested i løbet af ugen. Der var jæger, der kom ind og stillede, altså udstoppede ræve op ind i skoven, og den blev brugt på alle mulige måder. Men det, som jo var ideen, som man også kan se, det er, når du var herinde, så kunne du ikke opleve byen. Altså, du var inde i noget, og så gik du ind og ud af det. Og, så der var kommet bevægelse i gang med, at man ville, altså, den blev kaldt store skov.
og der var vist, jeg tror, der var 14.000 på Facebook, der ville beholde den. Og vi gik selv dernede hver morgen og samlede cigaretskodder op. Så, og det var noget med det her græs. Det var rigtig, rigtig slidt. Altså, i løbet af en uge, så var det virkelig så slidt, at det ikke kunne mere. Ikke? Og gartneren, der havde lavet det, han sagde, jamen, det lugtede ligesom, hvis hans datter havde glemt sine sko, efter hun havde været på Roskilde Festival i en uge. Ikke? Ja, det der, det er også 14 minutter efter, det blev åbnet. Og så alle træerne var så blevet ved med at være kubittræer, ikke? Fordi de kom ud i børneinstitutioner bagefter og lever videre derude. Og jeg tror nok, der var nogen, der også kunne bruge græsset. Og den har altså også sat sig fast, så der kommer til at ske et eller andet på Stortorv. Det gør der. Men det er mere det der med, at man kan bruge det som et redskab i planlægning af en by. Så det der med det midlertidige kan blive til det faste. Og det er jo den måde, som man kan gå ind og påvirke en by, ikke? Og det fantastiske er stadigvæk det der med, at lige pludselig så siger byen, nå, jamen lad os da prøve det. Lad os gøre det. Vi har fået alle med rundt omkring på facaden til også at lave belysning, som også var grøn, op ad facaderne. Og sådan ser det så ud i dag. Så. Det var sgu det.